Studienævnene, de spiller en central rolle, fordi det er studienævnene, som udarbejder studieordninger og løbende vedligeholder dem. Så på den måde har studienævnene en stor rolle i at få, hvilke studerende er det, vi får ind på vores uddannelser, de studerendes trivsel, faglig udvikling og dermed, hvilke kandidater det er, vi får ud på arbejdsmarkedet. Studienævnene er det organ, hvor studerende og undervisere de er valgt ind for en periode. De er tæt på uddannelsen og dermed dem, der ved, hvad det er, der virker bedst. Det er et nyt studienævn. Vi blev dannet sidste år, og der er 3 kandidatuddannelser og 1 masteruddannelse, som hører ind under studienævnet. 3 ud af de 4 uddannelser, de har studieordninger, som lige er blevet revideret, og vi er i gang med første gennemløb nu. Og så det har fyldt rigtig meget i vores studienævn og få de her studieordninger godkendt, og vi er klar til, at de studerende kunne starte 1. september sidste år. Det er klart, at noget af det, der fylder lige nu her, det er, at vi skal revidere de småting, som der kommer undervejs. Vi skal se på studiestarten, lave nogle småjusteringer, og her hører vi jo efter de evalueringer, vi får fra blandt andet de studerende og fra underviserne, også fra for eksempel studievejledningen. Så har vi også kursusbeskrivelser. Vi har på de her uddannelser, eller flere uddannelser på Institut for Folkesundhed, har vi valgt at have en fælles valgfagspulje. Så lige nu der sidder vi og godkender kursusbeskrivelser til de valgfag, som skal indgå i den fælles pulje. Dels så er det et stort koordineringsarbejde at få det til at passe med de forskellige uddannelsers programmer. Men derudover så er der også en faglig diskussion af, om de forskellige valgfag passer ind i de forskellige uddannelsers kompetenceprofiler. En anden ting, som også fylder rigtig meget i vores arbejde, det er de studerendes undervisningsevalueringer. Der sker nu en skriftlig evaluering efter hvert afsluttet kursus på en af de sidste kursusgange. Men vi diskuterer lige nu i mit studienævn, om vi gerne vil udvide de skriftlige evalueringer med en systematisk mundtlig midtvejsevaluering og måske også en mundtlig evaluering efter endt eksamen. Men det er et arbejde, som vi lige nu står i og diskuterer, og så må vi se, om det kan lade sig gøre. Det er jo et stort arbejde at få det implementeret.